Hvad så der, Danmark? Vi er i Ida, og når vi ikke selv er ude og fyre op under din fest i din lokale by, ja. Så kan vi godt lide selv at feste sammen med hele vores slæng, med masser af godt humør. Husk, det er derfor, vi tager i byen. Præcis. Og derfor siger vi selvfølgelig nej tak til knive i nattelivet. Booyah! Når vi ikke står her, så... Ja, vi står her hver dag.